Jeg ved godt, det er meget brok for mig, det her sæt, men jeg synes kraftedeme, at der er meget dårligt tv lige i øjeblikket. Jeg fyldte 33 i slutningen af sidste år. Er jeg den eneste herinde, der er gammel nok til at kunne huske, dengang Discovery Channel var fedt? Altså, dengang man faktisk kunne discover noget af at se Discovery Channel. Men så skete der jo det her for nogle år siden, at Discovery Channel Networks, de købte Kanal 4 og Kanal 5. Og så var vi jo nogen, der håbede, at det der sådan lidt underholdende videnskab, det ville sådan snige sig lidt ind på Kanal 4 og Kanal 5. Men i stedet for, at der skete det omvendte, hvor alt reality-lortet bare har invaderet Discovery Channel, som i mange år var min machete i reality-junglen. I gamle dage handlede Discovery Channel om at opdage ny videnskab. I dag handler det om at poste penge i knaldperlen. Det er som om, man er gået fra videnskab til skab. Og jeg har officielt givet op på Discovery Channel, fordi de i år lavede sidste afsnit af sidste sæson af Mythbusters, som var det sidste, der var værd at se på Discovery Channel. Og Mythbusters var fedt, det kan vi godt blive enige om, ikke? Mythbusters er fucking awesome! Fantastisk tv! Elsker Mythbusters! Mythbusters, det var 20% videnskab og 80% eksplosioner, og det er godt tv! Det kan alle lide. Og jeg er meget basic, når det gælder fjernsyn. Jeg har det generelt sådan, at jeg gider kun til fjernsyn, hvis det indeholder enten A. eksplosioner, eller B. patter, eller C. eksploderende patter. Og hvis der ikke er noget af det, så skal jeg ikke til fjernsyn. Det er jo derfor, jeg er så glad for at se Game of Thrones. Og det er den eneste årsag til, at jeg næsten overvejer at begynde at se Familien fra Bryggen. Og prøv at høre, de der patter, de eksploderer any minute now, og jeg vil gerne være der, når det sker. Det er så sindssygt, mand. Så nu er de sluttet Mythbusters. Nu er der kun lort tilbage på Discovery Channel. Jeg skulle skrive den her joke. Jeg har researchet lidt. Her er de programmer, du kan se i dag på Discovery Channel. Program nummer 1. En mand køber en gammel bil, som han restaurerer og sælger videre. Program nummer 2. En anden mand køber en anden gammel bil, restaurerer den og sælger den videre. Program nummer 3. I gætter det aldrig. En tredje mand køber en tredje gammel bil, restaurerer den og sælger den videre. Program nummer 4. En fjerde mand snakker om en fjerde gammel bil, dog uden at restaurere den og uden at sælge den videre. Program nummer 5. Nu bliver det spændende. To mekanikere, der tidligere har været ansat hos mekanikeren i eksempel nummer 2, har fået nok. De siger op. De laver deres nye egen undergrundsagtige sådan hipster værksted, hvor de gør det, at de køber gamle biler, som de restaurerer og sælger videre. Nå jo, så er der det der program, det har jeg sikkert set, det der program med de der to dudes, der kører rundt, og så opkøber de sådan nogle gamle forladte opbevaringsrum. Og så køber de dem, og så åbner de dem og finder en gammel bil, som de restaurerer og sælger videre. Derudover er der 3 forskellige programmer om Alaska, som kunne have været pissefede, hvis de havde handlet om moder natur i al hendes nådesløse pragt. Men alle 3 programmer handler allermest om, hvor svært det er at køre bil, når det er rigtig, rigtig koldt. Og til sidst er der selvfølgelig programmet, der hedder Hvordan bliver det lavet? Hvor du kan få sådan et behind the scenes inde på fabrikken-agtigt indblik i, hvordan man laver biler. Hvordan bliver det lavet? Ved I hvad jeg gør? Jeg vil elske at se, hvordan bliver det lavet i Discovery's programudviklingsafdeling. Hold kæft, mand. Og bare se 14 fuldstændig fantasiforladte mænd sidde og kaste dartpil efter en dartskive, hvor Bullseye og Mythbusters og alle andre felter har et billede af en bil. Hvordan bliver det lavet, mand? Ved I, hvad jeg godt gad? Jeg vil godt at lave en programserie, der hedder Hvorfor bliver det lavet? Og første sæson af Hvorfor bliver det lavet skal handle om, hvordan bliver det lavet. Hvornår bliver det sendt? Hvorfor vil du vide det? Så nu gider jeg ikke engang se Discovery Channel mere. Og det er ikke engang, fordi DR er bedre. Altså, nu skal jeg til at snakke lidt om DR. Og inden jeg går i gang med de her jokes, så er der lige noget, I skal vide om mig. Det er, at jeg er altså vokset op i et hjem, hvor vi begravede vores kæledyr ude i haven. Samtidig er jeg vokset op med en far, der insisterede på at kalde licensmanden for et kæledyr. Jeg er ikke umiddelbart nede med licens.
Desværre. For jeg kan godt lide ideen om licens. Jeg synes, det er en skøn tanke, det der med altså public service. Nyheder uden kommercielle interesser, opløsninger til borgerne om samfundet, det synes jeg er en fed tanke, men jeg synes ikke, det er det, jeg får længere. Og de prøver med, licens, det er noget, vi giver til hinanden. Nej. Herpes er noget, vi giver til hinanden. Licens er noget, vi giver til folk, der godt kan lide at se Hammerslag. Og Hammerslag er mit hadeprogram. For Hammerslag er programmet, hvor jeg sidder og kigger ind i mit fjernsyn og ser huse, jeg aldrig kommer til at få råd til, fordi jeg har brugt alle mine penge på at betale licens. Tak, de to af jer, der var med på det. Og det er dyrt at betale licens. Det gik op for mig. Det er jo dyrere at betale licens, end det er at have et abonnement på HBO. Og jeg er ikke matematiker. Jeg ved godt, der er noget, der hedder stordriftsfordele og antallet af abonnementer og alle de her ting. Men jeg kan simpelthen ikke få det ind i mit ansigt, at jeg skal betale flere penge for at se Hammerslag, end jeg skal for at se Game of Thrones. Det fungerer ikke op i mit hoved. Så må DR skulle hoppe med på vognen, mand. Så lav der i det mindste Hammerslag i Westeros. Så vil jeg gide at se det. Ja, vi står her ved slottet Winterfell, og det har lige været igennem en længere belejring, så der er tale om noget af et håndværkertilbud. Ja, ja. Det gælder jo om at slå til nu, inden vinteren kommer. Så. Jeg fatter ikke, at DR ikke bare hopper med på vognen, mand. Prøv at høre, de kunne lave 1000 spin-offs. Hvad med at lave den store Breaking Bad-dyst? Hvor husmødre fra hele landet sidder i landsdækkende tv og tuder over, deres krystaller er for små. Det gad jeg kraftedme godt at se, mand. Det var fedt.